Det her er jo dagen, som vi længe har gået og arbejdet hen imod. Og i dag, så skal det hele fremføres, og vi er spændte på at se resultatet og se, hvad jeg har øvet jer på. Og det her cirkus, det kommer til at foregå på den måde, at jeg fortæller, hvem der skal op og opføre noget, og så fortæller jeg, hvem der skal opføre noget bagefter det. Fordi at så kan de nemlig gå ud her bag ved tæppet og gøre sig klar derude, imens at gruppen inden de er i gang. Og de første, der skal på her i eftermiddag, det er Tæm en tiger. Så I må gerne komme herop nu og være klar. Så derfor så bytter vi rundt og siger, at de seje gymnastikspringere. Hey! Nu kommer det store linedansernummer. Og I må stille jer op på en række. Og det er meget vigtigt, at man er stille ved publikum, fordi det er ret svært at gå på den tynde line. Så starter vi med Helena. Helena, gå hen til linjen. Ja, og hun går op. Og se, jamen se, hvordan hun går. Det er utroligt. Der er alle mulige dernede. Bravo! Der er kigget Så har vi Johanne. Tiger Johanne. Og jamen se hvordan hun holder parasollen op. Nej, hvor er det godt, hvor er det godt. Hun lige var faldet, men det går, hun reddede den. Jamen fantastisk. Så har vi Silja, linedanseren Silja. Hun går højt op, ja, den var svær, Vi går lige tilbage. Vil du gå tilbage, Silja? Gå tilbage. Nej, hvor er det godt, Silja. Rigtig fint. Bravo! Så har vi endnu en tiger, og det er Nicoline. Jamen, og hun kigger ikke ned, der er meget langt ned, men hun holder fokus. Ja, hvor var det godt. Ida, eller er det Anne? Det er Ida. Hun matcher sin parasol. Rigtig flot. Så har vi Susanne, cirkusprinsessen. Og imens må de seje gymnastikspringere gerne gå ud bag det og være så klar.
sende en tiger. Og de næste er så de 16 musikspringere. Og imens så må Mr. Storm og den lille klovn gerne udspille at være klar. Jeg tror, gymnastikspringer er klar nu. Tror jeg, vi er færdige med jer. Bravo! Så byder vi velkommen til Mr. Storm og den lille klovn. Og næste nummer er Elvesnurene. Og efterfølgende bliver det lastbilen, så de må gerne gå ud og gøre sig klar.
Så skal vi have hvem der hvem ind på scenen, og efter dem, så skal vi se et stort nummer.
frem til, hvem var det? Og så skal vi se et stort nummer. Og efter dem, så skal vi se Sara på banen. Nu vil vi vise jer et stort nummer. Der fik han en barndag, som var til middag. Det vil jeg. En kold skulder. Stort nummer. Hvem tror jeg kan gå ind i den her flaske ketchup? Så prøver vi. Hvem tror, jeg kan stikke min arm gennem den her 5? Nej. Nej. Nogen. Med mig. Stik. Stort nummer. High five. Nu tegner jeg en smiley på min hånd. Jeg tror, ja. Publikum, vi skal rundt frivilligt. Hvad tror du, jeg har tegnet på min hånd? En maske. Du er ikke ret klog. Hvad tror du, jeg har tegnet på min hånd? En tårn. En tårn? Nej. Hvad tror du? Jeg tror, den navn bløder lidt. Hvorhenne? Jeg tror, det er en smiley. Hvad vil du gerne, eller hvad kunne du ønske dig at vinde? Jeg mangler en 50 øre til min samling. Hit med ørerne! Der er dine ører. Det har jeg sagt. Ja, okay. Ikke så tjekker jeg lige her. Så tjekker jeg lige under her. De er desværre til møntvask. Det er en stor hånd til et stort nummer. Og så skal vi have Sara på banen. Og imod små Angry Birds. De sure guldegærner skal klar. Angry Birds, det er uden nødt til at bruge mere plads. Der bliver nødt til at blive væk. Men det gør vi bare. Eller jeg snakker. Så er det aller sidste. Okay? Sidste. Så kommer vi og se. Nej. Ej, jeg ved ikke, hvad
Så skal vi have Angry Birds på banen. Og efter Angry Birds, så bliver det tid til Karla Børge. Okay, nu kører den. Klar? Om lidt, så får vi Karla Børge ind. Og efter Karla Børge, så skal vi se noget jonglering. Det er så sjovt. Det er mit sko.
ketchup med og flødeskum. Barberet. En stor hånd til Carla Bauer. Og som de næste skal se nogen, som der har brugt. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees will fall to you. En stor hånd til jonglørgruppen. Og lige inden vi skal have dukketalen på, så har jeg fået at vide i en øresnegl, at vi har et lille bonusnummer. Jeg hader mig, unger.
kanelsnegl, og det er spændende, hvad der ligger i det. Men det får vi at se. Jeg kan lige sige det, nu render jeg op på slottet og henter kongen og dronningen. Jeg får dig til at lige holde ved det der, så det vælter. Tag lidt højere, ven. Så snakker vi så højt, som vi kan. Du må gerne råbe. Nej, du må gerne råbe. Vi kan ikke høre noget. Der skal være helt roligt, for at man siger noget. Ja. Konge, dronning. Kom herop. Har du spist prinsessen? Ja. Prinsessen ud. Det var ikke min vilje, jeg var bare så sulten. Jeg gør det godt igen. Så kan vi lagt på slottet. Yay! Det var heller ikke med vilje, jeg var ondt ved prinsessen. Jeg var bare så sulten. Så kan vi tjene på slottet.
stor hånd til Dukketeateret. Det var den sidste nummer, der var i dag. Og I kan jo lige give hinanden en rigtig stor hånd, for I har jo næsten alle sammen været med op og optræde med forskellige ting. Så tak for i aften i dag. Der er lige en skade af at få. Det sidste var Maria Blanca. You got that doctor. Is the doctor feeling very good? You got to see the doctor tonight. Yeah, good. You got that doctor.